Made roadmapping workshops de går ud på at kortlægge et udviklingsvej for et ny teknologi eller et ny metode inden for produktion. Det overordnede tema for i dag er hyperfleksibel automatisering, som er en af de temaer, som har været peget på for vores industrielle partner som et strategisk vigtigt område, hvis dansk produktion skal fortsat være konkurrencedygtig. Og det er der, hvor vi i dag har fokus på fleksibel fremføring af emner, digital tvillinger og modularisering af de her automatiseringssystemer. Der, hvor jeg ser, der kan være en stor udvikling, både for store virksomheder som os, men også mindre virksomheder, det er tilgængeligheden til de her teknologier. Jeg synes generelt, så er vi stadig meget tidligt stadie, sådan så det bliver meget på universitetsniveau, og vi mangler lige at få det gjort tilgængeligt og mere simpelt for slutbrugere at finde ud af, hvad er benefit, men også tilgængelighed til løsningerne. På en roadmapping workshop vi inviterer både de forskere, som står i spidsen af cutting edge forskning, så de kan fortælle os, hvad er på vej i systemet. Vi inviterer GTS'erne, som sidder og udvikler på det her forskning og får den implementeret på tværs af virksomheder. Og så har vi inviteret de forbrugervirksomheder og de virksomheder, som sælger og udvikler det her teknologi. En af de ting, vi har kigget på i dag, eller set eksempel på, det er, hvordan man kan simulere vibrationsfødere, og den måde, man kan designe fødderne på. Det kunne vi godt bruge i vores udvikling af vores nye devices. Hurtigt og effektivt få lavet nogle vibrationsfødere til en overkommelig pris i forhold til den traditionelle måde at gøre det på.